Så da jeg var lille, så ville jeg gerne lave alt muligt. Jeg ville også gerne lave ligesom de andre. Og så fandt jeg bare ud af, at når jeg ikke kunne bruge mine hænder, så kunne jeg putte blyanten og tusserne og penslen ind i munden i stedet for. Så det var jo meget smart. Og så min storesøster, hun kunne rigtig godt lide at gå til gymnastik. Hun kunne godt lide at danse, og det kunne jeg også rigtig godt lide, men jeg kunne jo ikke gøre det med min krop. Så i stedet for, så gik jeg hjem, tegnede der og malede en masse billeder af nogen, der lavede gymnastik og der dansede. Og så synes jeg også, at jeg havde prøvet at danse og lave gymnastik, når jeg havde malet. Du kan godt prøve det sådan lidt med ansigtet. Ja, det kan jeg gøre. Derfor maler jeg rigtig mange som bevæger sig. Er det noget, det hjælper, hvis man ikke kan bevæge sin, altså sin arme og sin ben? Er det sådan noget, det hjælper? At man er lang. Så det den tænker på? Ja. Det er faktisk rigtigt. Så sådan er det for mig. Og Ruth, hun har ikke arme. Så der kan være mange forskellige grunde til, at man vælger at male med munden eller foden. Om lidt kan jeg også vise jer en video af en, som har været på besøg af Fredingen. Er den god? Den var rigtig god. Og den stiller til sin hedder Top. Han har brugt det også af en sidste og han maler med foden. Så jeg tog en lille film af det, så I kan se det.